For et halvt år siden, der fik vi den tossede idé, vi tænkte, hvad kan vi udrette, hvis vi er en lille forretning på Vesterbro, samler alle de tatovører, vi har, venner og bekendte, og simpelthen fylder butikken, og folk bag disken til at tage imod folk, skrive folk op, lave en lang kø, og simpelthen bare køre folk igennem hele dagen. Hvad det hedder. Og i dag der fik vi svaret. Vi har simpelthen arbejdet på højtryk, og ikke kun os, der tatoverer. Vi taler simpelthen folk, der har hentet kaffe, hentet mad, hjulpet kunderne med alt muligt forskelligt, stået bag disken, svaret på spørgsmål, taget telefon. Og jeg synes, lige inden vi offentliggør resultatet af, hvor mange penge vi i virkeligheden har samlet ind, som vi donerer i morgen til Knæk Cancer, så vil jeg lige introducere hele flokken. Så jeg vender jer lige rundt her, så vi kan tage dem fra en ende af. Folk står og ved at drikke en fyraftensbajer, så det gør vi ikke, når vi arbejder. Det er kun nu. Lige her allerførst, der har problemer med at åbne sin øl. Det er Linda. Hey! Og lige ved siden af, der har vi Kimi. Hey! Ved siden af igen, der har vi Ruben. Så har vi Jesper, eller som han bliver kaldt, Jasper. Karoline. Og Rachel. Så har vi Sigbjørn med det seje overskæg. Så har vi Bent med de næsten lige så seje briller som Sigbjørns overskæg. Så har vi Mads. Jamen, altså hvad kan vi sige andet om Mads, end han ligner manden fra Fisherman Friends. Så har vi en anden Mads. Han har ikke skæg. Og så har vi Sally, hun griner fjollet, fordi en frisør fucker hendes hår op. Det var simpelthen hele flokken. I får dem lige igen her. Og vi har ikke det direkte tal endnu, fordi vi har stadigvæk et par kunder siden i butikken, vi skal have færdigt. Men vi er over 65.000. 65.000 kroner, og det er et fuldstændig sindssygt beløb, som ingen af os nogensinde havde troet på var muligt. Og det er de her mennesker her, kan takke for det. Alle sammen. Så god weekend til alle sammen. Nu vil vi alle sammen gå hjem, og så falde i en lang søvn, og aldrig vågne igen. Og måske møde på arbejde i morgen. Vi ses. Kan I have det godt alle sammen?